man kunne ikke finde noget i forhold til min ryg. Og der blev ligesom lagt op til, at det jo bare var noget inde i mit hoved, der ligesom foregik, og jeg skulle leve med de her rygsmerter. Kroppen er fantastisk, skabt til at hele, restituere og genopbygge sig selv. Men hvad sker der, når den proces bliver forstyrret, og hvordan støtter vi bedst kroppens evne til at komme sig, såvel fysisk som mentalt? De spørgsmål skal vores gennemgående gæst, Hans Erik Foldberg, forsøge at besvare i et sprog, hvor de fleste kan være med. Han er akupunktør med baggrund i traditionel kinesisk medicin, og han har over 30 års erfaring fra sin egen klinik. Gennem årene der har han behandlet tusindvis af patienter med både fysiske og mentale ubalancer, og han har undervist fagpersoner og ledere i kroppens fysiologiske og mentale sammenhænge. Og så har han skrevet 4 bøger om mental sundhed. Velkommen til Det Fantastiske Menneske, en podcast om kroppens enestående evne til at helbrede sig selv. Velkommen til Det Fantastiske Menneske, hvor vi i både det her afsnit og det næste afsnit skal tale om skader på væv. Velkommen til, Hans Erik. Tak for det, Leon. Hvad er en vævsskade? En vævsskade er, hvor et væv, det kan være bindevæv, det kan være muskelvæv, det kan være senevæv, ledbånd, det kan være et led. Altså noget væv har taget skade, hvor kroppen bliver nødt til at tage sig af det, nedbryde det, for så at bygge det op i en sund tilstand igen, for at det kan fremstå stærk og tjene det formål, det har, altså at understøtte vores organisme. Og Sofie, som vi lige fik en lille snas af lige før, hende tager vi udgangspunkt i dag. Hvad det er for en skade, hun har, det skal vi også vende tilbage til. Men allerførst, så kunne jeg godt lige tænke mig at tegne et billede, nemlig det første, der sådan popper op, når du siger om alle de der forskellige vævsskader til mig, det er en forstuet ankel, altså hvor man vrikker rundt på foden, så får man at vide, slap af, hvil den, hold den i ro, og så efter noget tid, ja, så bliver foden god igen. Det samme ser man med, hvis man brækker armen, så går der også efter en periode, så er knoglen ligesom helet op igen. Når den bare er sat ordentligt sammen. Ikke? Ja. Så skader på væv kræver tid for at så blive godt igen. Ja, der er en tidsfaktor i det. Men der er også en faktor i, hvordan er vævet i stand til at kunne hele op igen. Nogle mennesker er meget langsomme om at hele op. Vi har før talt om det her med, at hvis man ryger, jamen så tager en opheling op til 50% længere tid. Det er noget af det, man også tænker på i forbindelse med operationer. Altså det at være ryger, når man gennemgår en operation, det hvad skal man sige, forlænger bare ophelingstiden. Og på samme måde er der andre tilstande, der kan være i vores organisme, som gør, at vi har svært ved at hele op. Er man en person, som har diabetes for eksempel, så ved vi, at helingstiden den er en 30-40% langsommere. Eller, hvis jeg skal sige det helt præcis, vi ved behandlingsmæssigt, at der skal 30-40% mere behandling til, for at kunne hele op på væv hos en person, som har en diabetes for eksempel. Så der er nogle tilstandsformer i vores organisme, som kan være med til at hvad skal man sige, langsommeligt gøre en opheling. Så på samme måde er der jo så også nogle tilstande, man kan fremme, som fremmer, hvordan vævet heles op. Og det er det, vi skal prøve at udfolde lidt i det her podcast. Og inden vi sådan udfolder det, så er jeg nødt til at lige stille det omvendte spørgsmål så. Fordi hvad er det så egentlig, der sker, når tiden ikke er ens ven, han har sagt? Altså når skaden ikke heler op? Ja, så har man en god tålmodighed. Så er det tålmodighed, vi træner. Fordi så er det spørgsmål om, hvor lang tid har vi nu tålmodighed til at ligesom være vidne til, at min ryg bliver ved med at gøre ondt, min fod bliver ved med at gøre ondt, mit knæ bliver bare aldrig bedre, og hvordan sådan nogle forløb virkelig kan blive opslidende. Og det, der er meget værd i det er, hvad er konsekvensen af, at et væv har svært ved at hele op? Og der synes jeg da godt, vi kan lige kigge lidt over på en Viktor Axelsen for eksempel, som jo lige har meldt ud, at nu er det slut med hans karriere. Badmintonspilleren. Lige præcis. Ja. Kinesisk multitalent. Ja, det skal jeg love for. Kinesisk. Han lærte sig kinesisk, så han kunne forstå, hvad de sagde over på den anden side af banen, så han forstod taktikken. Dobbelt OL-guldvinder, dobbelt VM-verdensmester hedder det. Men at sådan en mand, han skal fanges i, at hans væv ikke får helet ordentligt op,
En mand, der er så punktlig og systematisk i hans træning, og hvordan han bruger sig selv. Og det er jo ikke tilfældigt, at man bliver verdensmester eller OL-mester, men alligevel så er der noget, man helt har styr på i forhold til, hvad kan man tillade sig i forhold til den her organisme. Det er meget interessant, og tænker også lidt i forhold til Sofie, vi får ind over banen her. Og du bringer selv Sofie på banen, så lad os bare høre, hvad det er, hun siger som det første. Jeg har altid spillet rigtig meget fodbold og dyrket rigtig meget idræt. Gik også på sådan en eliteordning med en masse idræt. Og så begyndte jeg at få ret ondt i min ryg på et tidspunkt. Og var til læge der, og var til en masse undersøgelser, MR-scanning og alverdens ting. Fys, kiropraktor, massør. Men man kunne ikke finde noget i forhold til min ryg. Og der blev ligesom lagt op til, at det bare var noget inde i mit hoved, der ligesom foregik. Og jeg skulle leve med de her rygsmerter. Og jeg kunne jo nærmest ingenting, fordi at jeg var træt hele tiden, og jeg kunne ikke dyrke det idræt, jeg var vant til, og jeg kunne ikke holde til at sidde ned, jeg kunne ikke holde til at stå op. Og ja, jeg mistede også et efterskole over på det, fordi jeg ligesom ikke kunne noget idræt overhovedet. Sofie, hun får det lige nævnt sådan helt kort. Det er ryggen, hun har sine udfordringer. Hun opsøger også en masse eksperter. Blandt andet så bliver hun MR-scannet for ligesom at få et svar på, hvad er det, der forårsager de her smerter. Altså, hun har jo været enormt aktiv tidligere, lige pludselig kan hun ingenting. Hun siger så også, at MR-scanningerne giver ikke noget svar. Det undrer mig jo lidt, fordi er det ikke netop derfor, man bliver scannet, så man ligesom kan se, det er det her, der er galt, eller det er det her, der ikke er galt? Jo, man kan se i hvert fald, når vi har med MR-scanning at gøre, så er det jo fordi, vi leder efter, om der er noget strukturmæssigt galt i ryggen, i nogle muskler, i nogle sener, vedhæfter, nogle nerver, der kommer i klemme eller et eller andet, for at finde ud af det. Men smerter er jo så meget mere end bare sådan nogle strukturting, der kan gå galt. Og i vestlig lægevidenskab, der har det jo undret meget, at man altid har kunne finde en årsag, når der er noget galt. Og jeg kan huske, når jeg går tilbage i min karriere, sådan 30 år siden, så var det sgu altid noget psykisk, der var galt. Hvis du sådan kunne finde årsagen til et eller andet, så var det psyken, det var galt med. I dag så bliver det lidt mere i retning af, at det er generne, der er noget galt med. Jeg tror, vi sådan, hvis vi lige går lidt mere ydmyg til det, så tror jeg, at kinesisk medicin har et godt bud på, hvad det egentlig kan forklare det med smerter, eller vi skal have et bredere opfattelse af, hvad det er, der giver smerter. Og det budskab, det gælder sådan set både, hvis der er noget strukturelt galt, lige så vel som hvis ikke vi kan se noget strukturmæssigt, der er galt. Fordi... Og når du siger struktur, det er når noget er hævet eller brækket? Gå i stykker, ja. eller rykket fra hinanden, altså ligesom fibersprængninger, eller skade på væv på forskellige vis. Og hvis vi sådan lige tænker lidt ind i, hvad vi kender alle sammen, måske i hverdagen. Altså, vi har gjort et eller andet for meget. Måske har vi været ved at stå og lave en ensidig bevægelse, eller været ved at male loftet og få ondt i armen. Ja, så kender vi det her med, at vi går ind og nuller vævet, eller masserer vævet lidt, og så føler vi ligesom, nu går det bedre igen. Hvad er det så egentlig, der er sket? Og i kinesisk medicin, ja, der beskriver man det som, at smerter opstår, når der ikke er et tilstrækkeligt flow af energi eller blod igennem vores væv. Så manglende energiflow, manglende energi eller manglende blod, og her kan vi oversætte det til dels til ilt også, hvis der kommer ilt nok frem til noget væv, så begynder kroppen at skabe smerter. Det er her, man kan ligesom sige, at der går en gul advarselslampe i gang, eller en rød advarselslampe i gang. Altså en gul advarselslampe, der giver smerter og siger, hallo, der er noget galt her, stop nu med det der. Altså, hvis du bliver ved med at stå og male det der op, så skal jeg nok sørge for, siger kroppen, at du ikke kan bevæge dig ret meget mere, fordi så skal jeg nok lave så meget smerter, så du får hold i det igen. Ja, præcis. Og det er jo sådan kroppens måde at prøve at få os til at forstå proportionerne i, hvad kan vi tillade os at byde vores muskler her. Og hvis vi så netop går ind og masserer og nuller lidt og så videre, jamen så kommer ilten igen, blodet kommer igen, energien kommer til stede igen, så cellerne, fibrene kan begynde at fungere igen, og så kan vi holde til at gøre noget igen. Og kunsten er jo at gøre det her i et tilpas omfang, altså hvor kroppen kan, følge med til at gøre tingene. Og
Ja, skadesmæssigt, hvis ikke vi forstår det her, hvis ikke vi forstår den her balance, igen, kodeord i kinesisk medicin, det er balance. Hvis ikke vi kan finde ud af at finde den balance i forhold til, hvilken belastning laver vi på vores væv, og i hvilken grad kan vores væv modstå den her belastning. Hvis ikke det har den rette balance, ja, så begynder vi at få øget skade. Og det kan være den simple skade, eller simplere også skade, hvor der ikke nødvendigvis kan ses noget i første omgang, eller over i de mere alvorlige skader. Her kan vi se for eksempel på Axelsen, hvad hedder han? Victor Axelsen, vores badmintonspiller der, som desværre må kapitulere, fordi nu kan hans krop ikke mere. Her er jo et godt tegn på en mand, som har været ude over kanten. Der har også været diskusprolapser ind over nogle nervesmerter, som han har døjet med. Ja, her har man været ude over kanten af, hvad kroppen kunne præstere på nogle tidspunkter. Og når noget så går galt, og over en vis grad, ja, så begynder vi at kan komme med de her fantastiske operationer, som kan gå ind og rette op på en diskusprolaps. Men det bliver aldrig lige så godt, som det var tidligere. Og det er jo faktisk det, som, når vi kommer til at tale lidt mere om det her med Sofie, jamen, hun kunne også gå i gang med at skabe sig sådan en vej. Og hvor er det fedt, at MR-scanningen så viser, der er noget galt, der er ingen diskusprolaps, der er noget alvorligt med nogle nerver, der er i klem. Nej, det kan hænge sammen på en anden måde. Nej, og allerede der, når MR-scanningen ikke viser noget, så er der heller ikke nogen kirurger, der ligesom står klar med skalpellen, fordi de ved ikke, hvad det er, de skal, eller de kan ikke gå ind og gøre noget ved det. Man ved, hvad man skal tage fat i. Og vi synes jo, det er fedt, når der er noget at se på en scanningsbeskrivelse, fordi så er det et tegn på, okay, så ligger det lidt mere funktionelt. Vi skal have systemet til at fungere. Ja, det synes du er fedt. Det er fantastisk. Men for dem, der går til... Det er fantastisk for patienten, fordi det er et tegn på, at der ikke er noget alvorligt nedbrudt. Nu skal vi bare finde ud af, hvorfor kan kroppen så ikke holde sit væv ved lige? Hvorfor kommer energien, hvorfor kommer blodet ikke tilstrækkeligt igennem det her væv og sikrer en normal funktion? Når der er normal funktion, så kan vi gå, så kan vi bevæge os, så kan vi stå, uden at begynde at få ondt i ryggen, når det trækker ned i benene, som Sofie hun beskriver. Altså, det er da en god nyhed, er det? Jo, det er det, og du fangede mig bare lige lidt for hurtigt i forhold til den punchline, jeg lige havde, der lige dukket op. Fordi når en patient får at vide, der er ikke noget at se, der er ikke noget, der forklarer, så siger du, jamen så er patienten glad. Nej, så bør patienten måske være glad, fordi jeg tror, at der er mange, der så går hjem og siger, jamen hvad er det så? Ja. Altså uden at man sådan tænker, hold op, det er godt nyt, fordi man håber at få det der svar. Ja, og jeg forstår godt, hvorfor de siger, at hvad er der så galt? Jamen, her er jo en indsigt. Der er et indblik her i, hvordan vores krop naturligt fungerer, som ligesom er hægtet af. Det er jo ligesom at give en halv forklaring. Jamen, der er ikke noget galt. Du fejler ingenting. Det er jo en halv forklaring. Hvis man har ondt, så vil man jo gerne mødes i, hvorfor er jeg så ondt? Ikke? Men det er virkelig her, vi har svært i vores lægevidenskab, fordi så er vi ligesom ude i at skal sige, en gang imellem, så laver kroppen sådan nogle mærkelige symptomer, og nerverne begynder at sende nogle signaler, som den skal sende. Vi kan selvfølgelig give dig noget medicin, som bare lukker ned for de der nerveimpulser til hjernen, så kan kroppen for pokker holde op med det. Og det er jo en gang imellem sådan nogle løsninger, der bliver lavet. Og for mig, så er det jo sådan underforstået, kroppen er altså lidt dum. Og påstå, at kroppen er dum, når vi tænker på, der hvor vi står i dag, så står vi på flere 100.000 års evolution for mennesket. Så er vores organisme nok ret kløgtigt. Jeg tænker i hvert fald, når jeg tænker på kinesisk medicin, der kun har de her 4-5.000 år på banen på et rimelig højt plan, og så vi tænker 100.000 år, så må vi vist have respekt for den fantastiske udvikling, naturen har været igennem, hvor den har kunne skabe også individer så sofistikeret, som den har gjort. Og alligevel så får Sofie indtrykket af, at lægevidenskaben ligesom sådan lægger op til, at det er noget, hun bilder sig ind, og så er vi tilbage til, at nogle gange sender kroppen noget, der er lidt diffust og lidt mærkeligt. Ja. Men det ændrer ikke på, at Sofie hun har ondt i den her ryg, og det er også noget, der i den grad hæmmer hende. Til kiropraktor, der sagde de, at det var sådan forskudt bækken eller noget i den stil. Ja, men man fik ikke ud af, hvad det sådan skyldtes, men okay. Ja, det skulle jeg lære at leve med, fik jeg at vide.
der er sådan lidt stillestand i det hele. Vi har opgivet alle de der behandlingsformer, som ikke virkede. Altså det påvirker mig jo virkelig meget mentalt også. Fordi at, jeg kunne ikke holde til noget som helst. Jeg mistede også ret meget socialt, fordi at jeg kunne, som sagt ikke holde til noget. Jeg lagde bare derhjemme og var lidt ked af det hele. Ja, lige pludselig så er det altså ikke kun fysisk for Sofie. Nu begynder der også at sætte sig mentalt. Hun er jo ked af den situation. Det er der jo ikke noget at sige til, tænker jeg. Nej, fordi det ender jo op i en form for afmagt. Altså, man forsøger at gøre noget, man forsøger at finde ud af nogle ting, og der er ligesom ikke rigtig noget, der vil flytte sig. En forskudt bækken, eller der er i hvert fald noget fejlfunktion nede i bækken. Det interessante med sådan noget, som kiropraktoren har fat i der, det er en af de medvirkende årsager til, at hun faktisk ikke kommer sig, at hun faktisk går i afmagt eller frustration over den her manglende bedring. Nu har vi haft et par podcast, hvor vi har talt lidt om det her med følelser, og hvad følelser gør ved os. En ret interessant ting i forhold til det at sidde fast i en situation, der er uhjælpelig, det er, at man føler sig ude af magt. Og når en organisme føler sig ude af magt, eller man er væsentligt frustreret, så giver det en spænding i vores organisme oppe i den her del af organismen, altså i hovedet. Og på øverste etage, der går man og bliver smådepri, frustreret. Og det interessante, det er, at den spænding, der opstår heroppe, den forplanter sig ned til nederst i ryggen. Så der opstår faktisk en større spændingstilstand omkring bækkenet, omkring musklerne, som går ud over ballerne, og som i den grad kan være med til at forværre den situation, hun er i forvejen. Så det er godt nok vigtigt, når vi har med en patient at gøre, og vi skal lave en bedring, at vi så også har en jævn bedring, så patienten kan opleve, at der er fremgang. Fordi en manglende fremgang, lige præcis i det Sofie, hun fejler her, det kan være med til at give bagslag, altså egentlig forværre en situation, som måske var på vej til at blive bedre. Det kender jeg fra vores behandling af de her patienter. Så det er meget vigtigt, når jeg står med sådan en patient, at vi kan disponere den her fremgang til, at lige stille som organismen nu bliver bygget op og bliver i stand til selv at kunne tage vare på det, der er et problem, at så skal følelserne følge med, og vores mentale oplevelse af, at det her det går fremad, den er bare vigtig. Men så siger du det her med, at det er frustrationerne, der kan være medvirkende til, at det her det bliver ved, ikke? Ja. Det er jo svært at smide de der frustrationer, når man som Sofie, og givetvis også mange andre, får at vide, det er noget, du bilder dig ind. Ja. Og for Sofie er smerterne jo ret reelle, ikke? Ja, jeg tror ikke, at et menneske med vilje forsøger at bilde sig noget ind. Var man hypokonder, så tror jeg heller ikke, at man gør det med vilje, at man vælger at være hypokonder. Det er et spørgsmål om, at man har en struktur følelsesmæssigt, som gør, at man bliver håbløst tænkende og bliver håbløst bekymret for en situation. Det er jo ikke noget, vi bilder os ind. Det er jo ikke noget, vi vælger frivilligt. Vi vælger jo ikke at lide frivilligt. Vi vælger at komme i retning af at få det bedre. Så, men der er en risiko for, at der kan opstå låsninger. Så det er vores fornemste opgave faktisk som behandler at guide til, den her bevægelse. Det her, at kroppen får sendt sin energi og sin blod ud og gør gavn i forhold til det problem, der nu måtte være. Og det er så noget af det, vi skal kigge lidt længere ind i næste podcast afsnit, i forhold til, hvad skal det egentlig til for, at systemet kan hele op. Jeg håber, du er blevet lidt klogere efter det her afsnit af Det Fantastiske Menneske. Del gerne podcasten med dem, du kender, og husk, at du kan følge os på de sociale medier og på YouTube. Vi er snart tilbage med endnu et afsnit. Indtil da, pas godt på det fantastiske menneske, du er.